Ja. Den er der. Ja. Sådan. Hvor er han henne? Den synes du mig. Hun laver. Det var sandt. Ja. Det var... Så prøver vi igen. Ja, nu prøver vi igen. Hvor er den henne? Altså, hvis det går, så skal den være der jo. Men det er den ikke. Nej. Hvor fanden er den? Den var i midten. Ja. Vi prøver 3. gang af lykkens gang. Ja, ja. Det er ligesom de rumæner derovre på. Ja, det er fandme rumæner, det her. Ja, den er der, ja. Godt. Nu gør vi sådan her. Sådan her. Sådan her. Ja, Sådan der. ja. Og hvor er den så henne? Ja, rent umiddelbart, nu skal jeg gå væk fra det der, for så vil jeg pege på den der, men nu er den der. Nej. Så skulle jeg holde fast på Ja, det. nu får du en chance. Så skulle jeg holde fast på den jo. Så får du en Ja, chance. ja. Ja. Så skulle jeg holde fast på den. Hvor er den henne? Ja, det. Nu skal jeg vise dig noget, Jøtte. Jeg har noget her. Nå, det der. Det er en rumæner, den der. Det er en rumæner, den der. For satan.